Herlev Eagles har haft et godt tag på Esbjerg Energy i den her sæson med 3 sejre i de første indbyrdes opgør. Men det er Esbjerg hjemmeholdet, der får den bedst tænkelige start. 50 sekunder er der blot spillet her, hvor tilbagevendte Grayson Downing gør det til 1-0. 18 minutter senere hjemmeholdet i powerplay. Oliver Kær med en afslutning, som Gustav Bukkenvik nok vil ærge sig over i Herlev-målet. Bukkenvik fik chancen i stedet for ellers normale tjekkiske Horak. Men Herlev gav altså ikke op. Frække træk her af Victor Kubos midt i anden periode, og så hed den 2-1. 9 minutter senere, Herlev havde mod på mere. Var flere gange tæt på en udligning, og den kom altså her ved blot 17-årige Marius Kring Andersen. Første ligamål for Herlevbakken. Med udligningen stod blot 54 sekunder. Cam Brown erobrer pucken videre til Bjerrum, og til sidst Andreas Grundtvig 3-2 til Esbjerg. Men arbejdshandskerne var igen tilbage hos Herlev her i starten af tredje periode. Plads til Louis Blak Olsen, og så hed den 3-3. 4 minutter senere. Esbjerg kommer afsted her. Philip Schultz og Andreas Grundtvig. Schultz ligger på mål, og rammer altså en Herlev-spiller inden under målet. 4-3 til Esbjerg. Josef Jonsson havde lavet 6 mål mod Esbjerg i de første 3 kampe i sæsonen. Her blev det nummer 7, og en udligning til 4-4, 6 minutter før tid. Esbjerg pressede på for en sejr i ordinær tid. Godt overblik af Simon Grønvald, ind til Casey Gilling, der i andet moment får sendt skiven i målet. Og Esbjerg vinder altså for første gang i sæsonen her med 5-4 over Herlev Eagles.